I gammel tid, og forholdsvis langt ned i tiden, så var det sådan, at dem, der havde råd til det, ja, de blev begravet inde i kirkerne, og i mange kirker er der jo gravhvælv under stolerækkerne, og der er såmænd også rester af sådan noget her, men det hele blev jo væltet omkring, da kirken blev genopført der i 1870'erne. Men tilbage fra den tid er, at der er epitafier, altså noget, der svarer til vores dags gravsten, inde i kirkerne, og folk lod dem udfærdige, mens de var i live, så de selv kunne betale for dem og nyde synet af dem, og så blev deres dødsår skrevet på bagefter i rigtig mange tilfælde. Her i Øster Tørslev Kirke har vi 2 epitafier, begge fra den periode, som også det øvrige inventar fra, nemlig fra barokken. Og det epitafie, vi står ved her, er over en præst, der var her, Rasmus Jensen, og han må have været en meget lært mand. Der er inskriptioner både på hebraisk og på græsk, og oppe omkring den øvre del er der på latin, og så står der nogle ting om ham og hans familie her. Han er afbildet sammen med sin hustru og sin søn og sine døtre, og så er der 2 børn, der ligger ned, og det plejer at være symbol på, at det er familiens døde børn. Børnedødeligheden var jo dengang stor. Ovenover ham ser vi gravlæggelsen, og i den klassiske ikonografi, så er det et symbol på det det første trin på vej mod opstandelsen. Vi kan se bemalingen på epitafiet her, og det er en typisk meget kraftig barokbemaling. Prøv at forestille jer, hvordan de farver har set ud, da de oprindeligt er lagt på og har været helt nymalede. Og øverst oppe på epitafiet her, der har vi den opstandne Kristus. Rasmus Jensen må have været en velhavende herre, for han har bekostet istandsættelsen af Øster Tørslev Kirkes alterkalk, og den er meget fornem. Den bærer hans navn indgraveret hernede, og så er der i foden af den indgraveret en korsfæstelsesscene, men det er en istandsættelse af en tidligere tids kalk, fordi knoppen her i midten er fra 1400-tallet og bærer bogstaverne for Kristus på de små knopper herpå. Så altså en meget fornem og i sin ældste del 600 år gammel kalk her i Øster Tørslev. Og her er så et epitafie mere, også en baroksag, og her virkelig en baroksag. Til forskel fra maleriet på det første epitafie, ja, så er hovedmaleriet her en kopi, nok lavet i romantikkens tid. Man kan se det alene, at farveholdningerne her er varme, mens derovre er den køligt distancerende. Vi har igen præsten og hans kone og datteren og de 3 sønner og 2 mindre døtre, og så 2 døde børn liggende. Og så er der en engel, der løfter, og så er der en kristusfigur, der løfter en barnepigeskikkelse til himlen, og så står der sig itur ad astra, således går man til stjernerne, eller således opnår man udødelighed. Og så er der øverst oppe den opstandne Kristus, og under det er der Kristus, der som den anden Adam træder den første Adam, hvis knogler ses som brændende ild under Kristi fødder, under fodet, altså Kristus, der træder døden under fodet, et opstandelsesbudskab. Og ude til venstre er der en korsfæstelse, og så er der en opstandelsesscene til højre for Kristusfiguren i den røde kåbe. Fantastisk stærke farver er der i det billede deroppe. Og så er der jo øvrigt englefigurer og kvindeansigter mange steder. Og der står årstallet 1672. Så er der en masse kvindefigurer på den her, det her epitafie. Og de bærer symboler. I barokken var symboler ekstremt meget brugt. Og der er en kvinde, der bærer et sværd og en vægt. Det er retfærdigheden. En kvinde med et anker og fugl fønix. Det er håbet.
og en kvinde herude til højre, der har en vandkande og et vinbæger. Hun blander vand i vin, det er mådeholdet. Og så er der en kvinde igen, der har et barn på armen og et brændende hjerte, det er kærligheden. Og så er der over i venstre side en kvinde med et kors, der bærer en bibelbog, og oven på den står en alterkalk i troen. Og så kommer igen helt ude til venstre en kvinde med en lineal og et lam. Vi ved, at lammene er mådeligt spisende, så det er mådeholdet, der dukker op der igen. Der er en maske her, fordi i barokken er det også, ja, kom nu ikke for godt i gang. Husk, at du også selv skal dø. Altså sådan en groteske tilbage fra en tidligere tid, som er overleveret. Og så sidder der en putti der oven på et kranie som dødssymbol, og der bliver så igen sagt, husk, at også du skal dø, o vandringsmand. Og i hånden holder denne putti en muslingeskal med noget rundt i, og det er i traditionen sæbeboblen, der jo brister, altså du lever kun kort, du forgår som græsset. En senere tid vil sige, at der er en dobbelt tolkningsmulighed her, fordi muslingeskalen med en perle i, det er symbol for den frugtsommelige Maria, altså man kunne sige, at puttien rækker budskabet om forløsningen. Men den klassiske tolkning her vil være, at det entydigt er sæbeboblen. Det kan man så diskutere. Her på sydvæggen i koret har vi en gravsten, der jo formentlig oprindeligt har ligget i gulvet, og så i forbindelse med kirkens ombygning i 1870'erne er blevet taget op og sat her i væggen. Det er en gravsten over Christian Frederik Friis og hans kone, og de fik 16 børn, hvoraf de har mødt de 6 i himlen, hedder det. Og det er nogle af sønnerne, der har ladet denne gravsten udforme over deres forældre, hvis minde vil sildig uddø, hedder det sig.